med start nummer 3, og der er en, der holder helt stille. Kommer de alle sammen forbi? Ej, det var så tæt på, alle nåede forbi. Ja, det var det altså. Der var altså noget karambolage der. I hvert fald Anders Rode, som vi så tidligere. Så er det startnummer... Var det 78? Ja, det startnummer 78, ja. Men han ligger lige bag en række af 3 biler, så han når ikke at se det, før det er for sent. Og det gør manden her heller ikke. Au. Og der er nogle officials derhenne, så hvis der er en bil, der står der, så giver de lige noget gul flag, så har man en idé om det. Og den er også, altså, ja, og det skal de gøre, men den er også svær at se, ikke? Fordi du har jo så meget fokus, som du selv siger, bilerne de kører til højre og venstre, ikke? Han står der også helt op foran, ikke? Så han har hele feltet, der skal forbi. Og de klarer det rigtig godt, de andre. Der er altså mange, der er ved at køre ind i. Ja, og så når han ikke højre, venstre. Det er Mikkel Bang-Jonsen, der altså slet ikke kommer afsted, står der fuldstændig i starten. Og her ser vi resultatet af det sammenstød. Heldigvis ser det ud til for alles vedkommende bare. Vinderen fra det første heat, han var i top 2 igen. Og igen her, ombord hos Per. Ja, feltet er gået trukket godt ud. Der er langt ned til... hvad sker der nu? Ej! Det så lidt sjovt ud, det så ud til, at det bare bagved lille host. Ja, det gjorde også, der er billeder her. Præcis igen her, ja. Aggressivt. Det var ikke det. Lad os håbe, Per Sørensen, han kommer ud her. Der er nok lidt for slå at hente Martin. Det er et godt gæt af, at de ville køre den hjem som 1-2. Nej! Det var tydeligt, der skete et eller andet alvorligt der. Så får Eberhardt sejren på den konto. Hold da, Martins bil. Ryger op over køben, okay, forklaringen var måske der. Nej, jeg ved ikke, om det var drivaksen, der faldt af, da jeg tror ikke, den har noget som sådan at gøre med det. Jeg er ikke...